Det er i dag lørdag den 2. juni 2018. Vi er i Bodø, 120 km nord for Polarcirklen. Har I set den i Norge også? Og så bliver de der, det er jo sådan nogle små Duracell-kaniner, der står og spiller på tromme. Og så er der også nogle af konkurrenternes, der står der. Men Duracell-kaninerne, det er dem, der kan spille længst tid på tromme. Men til sidst holder de op, fordi nu er der ikke mere strøm på batterierne. Og det vil jeg også sige, det er faktisk det, der sker, når man dør af alderdom. Man dør ikke af sygdom, man dør simpelthen fordi, at livskraften er brugt op. Og det kan man godt gøre faktisk på en sund og naturlig måde. Så det vil også være vidunderligt at dø, uden at man er syg, men fordi batteriet er løbet tør. Og så også, at man er midt af dage, og man ønsker ikke at opleve mere. Så det er en meget skøn og en dejlig måde at dø på. Det første, man så oplever, når man dør, det har Martinus, nu har jeg studeret det meget og frem og tilbage, og der vil jeg sige, at der er faktisk tre afdelinger, man oplever, når man dør. Og han taler noget om, at der er en skærsildszone. Og så for det andet, så er der et inhumant paradis, og så er der et humant paradis, inden man kommer ind i de rigtige højere åndelige verdener. Fordi vi tager nogle forestillinger med os ind på det åndelige plan. Vi har jo de samme tanker, når vi dør, som vi havde før. Og hvis nu man er en fortvivlet selvmorder, der dør, og man har mørke og sorte tanker, så kommer man over i en verden, hvor man oplever sine egne tanker. Og det vil jo så sige, så kommer man til at opleve en mørk og en sort verden. Man kan ikke komme til at opleve noget, der er værre end ens egne tanker. Men det kan jo så altså også i visse tilfælde være meget slemt. Det kan også godt være, at man på det fysiske plan har fået den forestilling, at hvis jeg har været en synder, så skal jeg brænde i helvede. Sådan var det i gamle dage, og Martinus nævner det eksempel. Hvis man tror, jamen jeg har været min kone utro, jeg har stjålet af kassen, og jeg har løjet, og ja, jeg går til helvede. Hvis de så virkelig tror, at de går til helvede, jamen så er det bare det, at de har de tanker, jeg går til helvede, jamen så er det det, de oplever. Så oplever de at se sig selv i helvede. Så derfor kan man altså få nogle meget grusomme oplevelser. Men I kender jo sikkert det der med, at det var en, altså den katolske kirke, de solgte afladsbreve. Det var en, der hed Tetzel, der rejste rundt i Danmark. Og det er jo så, når pengene i kisten klinger, straks sjælen ud af skærsilden springer. Og det betød jo altså, hvis man købte sådan et afladsbrev og betalte for det, så garanterede de med, at man slap for at få en skærsild. Og alle de mange penge, de gik jo til at bygge den der pragtfulde Sankt Peters katedral i Rom. Så de samlede jo penge ind til det. Og derfor bliver det jo sådan lidt, suspekt med det her med skærsilden. Men Martinus har alligevel taget ordet ind i sin terminologi, og kalder det så for skærsildsepoken eller skærsildsoplevelser. Men det er altså ikke nogen djævel og svoglpøle. Vi bliver ikke pint udefra. Vi får lov til at opleve vores egne tanker. Og nogle gange så ved vi jo egentlig ikke rigtigt, det er, hvis man er vred og irriteret på en anden. Nu sagde han noget, nu skal jeg give ham igen, og nu sagde hun det, og nu skal jeg give igen, og sådan og sådan. Man er ikke rigtig klar over sin egen bevidsthedstilstand. Jamen, du er jo meget vred, Ole. Nej, det var jeg bestemt ikke. Jeg fortalte dig bare fakta. Men altså, man er ikke sådan helt klar over sin egen bevidsthedstilstand. Så hvordan kan man blive klar over, hvordan ens bevidsthed er? Det er ved at blive overladt til sin egen bevidsthed. Ikke fordi, at Martinus anbefaler, at man skal i skammekrogen. På svensk er det skamvrogen. Og det er jo så, hvis børn har været ulydige, kan du så. Og det skulle man jo faktisk også i skolen. Hvis en elev havde været ulydig, så skulle de hen og stå med ryggen til hen i krogen. Men det er faktisk det, man kommer på det åndelige plan. Man bliver overladt til sine egne tanker. Og der er også nogle pædagoger, der bruger det der, hvis et barn er helt vred og ustyrlig, så er det faktisk bedre, at den voksne går ind i et andet rum, så kan barnet bare blive i rummet alene. Og så var det heller ikke så lang tid, inden barnet bliver godt igen, eller bliver god igen, fordi at det bliver overladt til sin egen bevidsthed. Og det er så det, der er princippet med skærsildsoplevelsen. Man skal få lov til at opleve, hvordan ens egne tanker er.
Er det ikke Robin Williams, den her What Dreams May Come? For 20 år siden var der sådan en film, jeg tror det var den engelske titel, What Dreams May Come, hvor der er en kunstnerfamilie, og så er der den ene dø, og de er meget interesseret i kunst, men den ene gør altså selvmord. Og det er altså virkelig en trist verden. I filmen så er det som om, at de sidder fast i mudder, og der er nogen, de står i mudder til halsen. Og det er en sort og en mørk og en grå verden, og der er måske nogen, der bruger deres hoved til at gå hen over som brosten, og de kommer ingen vegne, og det er mørkt. Det er hverken nat eller dag, det er hverken sommer eller vinter. Nogle de kan føle, at de er nede i mørket, og så er der lodrette klippeskrænter, og det er mørkt og sort. Og det sker ingenting, de kommer ikke ud af verden. Det bliver ikke morgen, det bliver ikke sommer, der sker ingenting. Altså, de er i deres egne mørke, sorte tanker, og der sker ingenting. De kan ikke komme ud af det. Og så er det jo så nogen, der siger, hvad er dog det her for noget? Er jeg kommet til helvede, eller hvad er det her for noget? De kan ikke rigtig forstå, hvad det er, de oplever. Og der siger Martinus så, hvis man beder om hjælp, så kan der komme skytsengle, der vil hjælpe en. Og nu sagde jeg så, at Martinus skrev ikke så meget om døden i livets bog. Men han har lavet den her gennem dødens port. Men det er også en småbog, som hedder bog nummer 25, Vejen til Paradis. Vejen til Paradis, det må jeg sige, det er et lille hovedværk i, hvad vi oplever under døden. Og der synes jeg, det bliver behandlet sådan ret grundigt i den her bog, Vejen til Paradis. Der var en mand, som oversatte bogen til serbisk. Han synes jo, det var sådan en lidt kedelig titel, og måske sådan en lidt religiøs titel, Vejen til Paradis. Så han tog i stedet for en Hollywood-titel, og så skrev han, det var en film, så skrev han at på som bogtitel, Herfra og til evigheden. Og vi anede jo ikke uråd på instituttet, for vi kunne jo ikke serbisk. Men det var en dag, der kom en, der kunne serbisk, og fortalte os, at titlen på bog nummer 25, det var Herfra og til evigheden. Så han mente måske, at bogen ville sælge bedre i Serbien, hvis den fik en Hollywood-titel. Men der må man så alligevel jo holde sig til Martinus' titel, Vejen til Paradis. Men Martinus har fortalt så meget om døden i foredrag. Og for 3 år siden, i maj 2015, der udgav vi den 6. symbolbog. Altså, og 6. symbolbog er ikke skrevet af Martinus, det er lavet på basis af båndoptagelser, hvor han taler om døden. Og det er jo, vil jeg nok sige, det største hovedværk om døden. Halvdelen af 6. symbolbog, det evige verdensbillede bog 6, det handler om døden. Og der er mange symboler, der viser, hvordan vi rejser igennem døden. Og han viser også, hvor lang tid vi er i de forskellige tilværelsesplaner, alt efter, hvad for en mennesketype vi er. Og nu er jeg her, kan jeg måske alligevel også tage de der 7 mennesketyper, han fortæller. Der findes nogle dyre mennesker. De er uddøde på kloden. De findes slet ikke. Det kan være mennesker, som levede for 500.000, 1 hel eller 2 millioner år siden. De findes ikke mere. De var jo næsten dyr. De var meget instinkt. Men de var altså, hvad man i dag måske vil kalde for abemennesker. Abemennesker. Dyre mennesker. Så den anden type, det er naturmennesker, som vi kan finde i junglen i dag, i Afrikas jungle eller Ny Guineas jungle, der findes jo stadigvæk nogle rene naturmennesker, selvom de er ved at være meget få. Den tredje type, det er meget dybt religiøse mennesker, dem vi i dag kalder sådan som fundamentalistiske. Det er sandt, fordi det står i Bibelen. Det er sandt, fordi det står i Koranen. Altså, de er ikke så meget intelligens, så de er altså meget styret af tro på dogmer og tro på bogstavtro på det, der de er blevet undervist i. Og den fjerde type i midten, det er den moderne materialist, som har fået meget intelligens, og som derfor er begyndt at tage afstand fra det religiøse. Og den femte type, det er altså mennesker, som er meget udviklet. De er genier. Det femte type, det er genier. Altså, man kan være kunstner, man kan være opfinder, man kan være videnskabsmand, man kan være humanist. Der kan man altså få nogle store inspirationer. Det er jo den femte mennesketype. Og der ved de religiøse mennesker, så får man meget følelse og meget kærlighed. Når man er ateist og materialist, så får man meget intelligens. Og når man bliver geni, så begynder intuitionen at holde sit indtog. Og den sjette mennesketype, det er mennesker, som har fået kosmiske glimt, og der er der kommet endnu mere intuition. Og den syvende mennesketype, det er så der, hvor man selv har fået kosmisk bevidsthed og har fået dagsbevidst kontrol over intuitionen. Og der er meget sjovt, så laver Martinus sådan 7 lodrette kolonner og viser med gul farve, hvor lang tid man er i menneskeriget. Så viser han med grøn farve, hvor lang tid vi er i intelligensriget eller visdomsriget. Så viser han med blå farve, hvor lang tid vi er i den guddommelige verden. Og så går man så ind i salighedsriget, og så bliver man først og bliver født ind i den
i den fysiske verden. Men sådan der nederst på symbolet viser han så også med sådan en slags søjle, altså sådan en kolonne, hvor lang tid vi er i denne skærsildsepoke. Og den er helt klart størst i midten ved den ateistiske, materialistiske menneske. Og de frygter jo døden mere end noget andet. Alt er jo ude, og det er slut, og så videre. Og de, der absolut har mindst skærsild, det er jo altså dyremennesker. Også naturmennesker. De lever jo i den grad i harmoni med naturen. Så derfor er det jo ikke noget problem at dø. Det kan være et lille problem for dyr og mennesker, altså sådan naturmennesker, hvis de bliver dræbt og slået ihjel i utide, kan de godt blive lidt forvirret over, hvad der sker, når de dør. Men altså dyr og naturmennesker, de har ingen problemer med at gå over på det åndelige plan, hvis de dør naturligt, så at sige. Og de religiøse får så lidt mere skærsild. Men hen i den anden ende, så er der faktisk godt en lille smule skærsildsfarve ved kosmisk bevidste mennesker. Det undrede jeg mig meget over. Men så siger Martinus altså, den her skærsild, det er forestillinger, man tager med sig fra den fysiske verden ind i den åndelige verden. Så han kalder det også for mellemtilstanden. Når man er i mellemtilstand, er man i den åndelige verden, men tankerne er i den fysiske verden. Man lever i tanker og forestillinger, man har med fra den fysiske verden. Derfor er det en mellemtilstand. Man er midt imellem den åndelige og den fysiske verden. Reelt set, så er man i den åndelige verden, så er man kommet ind i det rigtige menneskerige. Men tankerne er styret af jordbundne forestillinger. Og hvis man så, for eksempel som Martinus, har kosmisk bevidsthed og dør som 90-årig. Tænk i 90 år og har gået rundt på et fast underlag. Tænk i 90 år har været vant til at bruge hænder og fødder. Det skal man ikke, når man er død. Der er ikke noget fast underlag. Der er ikke nogen gravitationskraft. Der er ikke noget at bruge hænder og fødder til. Det eneste, man har at manøvrere med i den åndelige verden, det er sine tanker. Jamen, det tager altså lige lidt tid selv for en Martinus. At man ikke skal stede på en stol, man skal ikke spise, man skal ikke gå rundt. Det er selvfølgelig meget mildt, men det er ligesom, når man dør, selv som kosmisk, hvis man har gået 90 år op på et fast underlag og gjort alle de her fysiske ting, så tager det også lige kort tid at vende sig af med det der. Man skal bede om hjælp hos en skytsengel, og så kommer man ud af det. Men nogen, de skal altså være så lang tid, så de bliver trætte af det. Han laver også et eksempel i et foredrag. Så kommer der en skytsengel og vil hjælpe en mand. Han er meget vred og hissig. Han har været en rigtig bølle, en rigtig bisse. Og så kommer der en skytsengel og vil hjælpe. Så siger vedkommende, gå væk, jeg kan selv, vil selv, væk. Så det vil sige, altså skytsengle kan ikke hjælpe folk, som ikke vil hjælpes. Det skal udløses, at de skal selv bede om hjælp. Og når det mest bæredygtige grundenergilegeme, vi har, det er tyngdelegemet. Det næst mest bæredygtige grundenergilegeme, vi har, det er følelseslegemet. Derfor, når vi dør, går vores bevidsthed fra det fysiske legeme over på følelseslegemet. Og det er jo så den energi, der er dominerende i det rigtige menneskerige. Så når vi dør, så går vi ind i det rigtige menneskerige. Og der kan vi så arbejde med skytsengelarbejde, og man kan inspirere for fader, og man kan arbejde på den måde. Og det er jo også en verden, hvor man kulminerer, så at sige, i kærlighed. Og så det næste rige, man går ind i, det er jo så intelligensriget, visdomsriget. Og hvis man nu for eksempel er en ateistisk materialist, men som har en blændende udviklet intelligens, så kan man få et relativt langt ophold i visdomsriget, fordi man har meget intelligens. Så på trods af, at man ikke tror på Gud og på religion og så videre, så kan man jo, fordi hvis man har en intelligens, en intellektualitet, det er jo en åndelig verden. Martinus siger, at der er tre uintellektuelle grundenergier. De uintellektuelle grundenergier, det er instinkt, tyngde og følelse. Instinkt, tyngde og følelse, det er jo i planteriget og dyreriget. Og følelse er jo ikke intellektualitet. Men så findes der de tre intellektuelle, og det er intelligens, og det er intuition, og det er hukommelse. Og det er jo klart, jo mere man har af de intellektuelle grundenergier, jo længere ophold får man i de åndelige verdener. Men så en ateistisk materialist får relativt set ikke så langt ophold i det rigtige menneskerige. Hvis man er computernørd, hvis man er fysiker, matematiker, jamen så kan man jo more sig med, så kan man få løsning på matematiske problemer, fysiske problemer. Han har ovenikøbet også i et foredrag sagt, hvis man er hærfører, for eksempel sådan som en Napoleon, han kunne lave knibtangmanøvre osv., jamen det er også noget, at man kan med en intelligens finde ud af, hvordan man skal bryde ind i flanken her og gøre sådan og sådan. Så sådan noget kan man faktisk også sysle med i visdomsriget. Og så er det jo så,
at hvis man har meget lidt intelligens, så går man hurtigere igennem visdomsriget. Og når vi ikke har så meget intuition, så går vi relativt hurtigt igennem den guddommelige verden. Og jeg har fået så mange spørgsmål på spørgsmål, som jeg ikke kan svare på, og I har mange spørgsmål, som I ikke kan finde svar på i bøgerne. Men det kan I eventuelt få svar på, når I rejser igennem dødsriget. Så kan man få svar på mange af de problemstillinger, man har haft, og mange af de ting, man har funderet med i kosmologien. Der kan man så få svar på det. Og så kan man så sige, altså, de tre riger med følelse, intelligens og intuition, der vekselvirker man med væsener rundt omkring sig i den åndelige verden. Men så sker der altså det, at til sidst så bliver man også træt af at have noget med andre at gøre. Come on, man, give me a break. Jeg er ved at få lejrkugler. Det kan næsten også forekomme op i klint, at man snakker og snakker med mennesker, og der er mennesker overalt, og man snakker dagen lang, så nogle gange siger, ej, nu trænger jeg til at være alene. Nu går jeg en tur alene ved stranden, eller nu tager jeg på en udflugt alene. Jeg trænger til at være alene. Der er ingenting, der er så godt, at man ikke kan blive mæt af det. Og en skønne dag, så bliver man mæt af at vekselvirke med andre mennesker. Og så går man ind i sine egne erindringer. Og så går man så ind i det, der hedder salighedsrige. Det er jo en erindringsverden. Og under døden, siger Martinus, der vil et almindeligt menneske der normalt kunne huske 3-4 liv tilbage. Og der kan man jo også sådan virkelig, fast kan man sige, arbejde med sin livsplan. Så vidt som jeg har forstået på den moderne nærdødsforskning, nærdødsoplevelse, NDE, Near Death Experiences, der får man faktisk, når man dør, mange får en Kristusvision, hvor de sammen med deres skytsengel går hele deres livsløb igennem. Ens liv passerer revy, og man får sådan et lille review eller en lille evaluering af den inkarnation, man har været igennem. Så det kan godt være, at man bliver lidt optaget af sin livsplan i det her liv og ser, hvor langt man nåede. Men det er jo fantastisk, når man kommer ind i særlighedsriget, i erindringsverdenen, så kan man huske en 3-4 liv tilbage, og så kan man se, hvad jeg har lyst til, hvad for nogle projekter jeg har været i gang med, hvad for nogle projekter jeg er gået videre med, og hvad jeg har nået, og hvad jeg gerne vil nå. Og hvordan kan det være, at man overhovedet vil inkarnere igen, når der er så vidunderligt den åndelige verden? Hvorfor dog? Hvorfor bliver vi der så ikke? Jo, siger Martinus, vi har nogle ønsker, længsler og begær, som kun kan opfyldes i den fysiske verden. Og han siger, uopfyldte ønsker, længsler og begær, det er de tynde tråde, der forbinder det ene liv med det andet liv. Vi kommer tilbage for at fuldføre vores livsplan, for at nå det, han har engang sagt, for at blive et geni inden for de klassiske kunstarter i musik og billedhugger og maler og matematik og så videre. I skak, ligesom Magnus Carlsen, så siger han, for at blive geni inden for et område, så kan det tage 3-4 liv. Og så skal man endda bruge hovedparten af sin tid i de 3-4 liv, så kan man blive geni inden for et område. Og så kan det også være, at man har en lyst til at blive en genial violinspiller eller et eller andet. Man har sådan en lyst til det. Jamen, så vil man jo gerne ned og fortsætte projektet. Det bliver jo en slags abort, hvis man ikke får gjort projektet færdigt. Og så får man så lyst til at komme tilbage til den fysiske verden igen. Og så går der nogle automatfunktioner i gang, og det sker så i forbindelse med befrugtningen og fosterdannelsen, og det er faktisk en slags plantetilværelse. Fosteret i moderlivet, det sender sine blodårer ud mod morens blodårer der i moderkagen. Og det vil jo faktisk sige, at fosteret suger faktisk næring ud af moderens blodbane, blodsystem. Det er der meget tæt på planterne, der suger næring op af jorden. Og så bliver man så altså født igen. Så det er jo altså en meget vidunderlig og en dejlig ting. Og jeg vil måske blot slutte af med at sige, at jeg har været med til at bearbejde de båndoptagelser til 6. symbolbog, hvor Martinus siger så meget om døden. Og jeg må virkelig sige, hvis det passer, det Martinus skriver der, så kan jeg altså sige af ægte hjerte, at jeg glæder mig til at dø. Det er ikke noget at være bange for. Det bliver så vidunderligt og skønt. Og jeg har gået til så mange eksamener i gymnasiet og universitetet og så videre. Og jeg har altid nydt, hvor er det skønt at få sommerferie, når man har været færdig med eksamen. Jeg har altid elsket at få sommerferie på den måde. Og derfor er det altså også kun virkelig noget at se frem til, at når vi er blevet midt af dage, så får vi den mest skønne og den mest vidunderlige sommerferie. Tak.